Jeg hedder Christian Bason og er direktør for Dansk Design Center. Jeg har skrevet en ny bog, Form Fremtiden, som handler om, hvordan man som virksomhedsleder kan få maksimal værdi og innovationskraft ud af design. Vi lancerer bogen hos Peter Mouritzen AS i Vejle, og jeg glæder mig til at se jer alle sammen til en rigtig, rigtig god eftermiddag.